Med alderen og med tiden, så går det op for en, hvad der egentlig betyder noget. Og hvad det er, jeg synes er vigtigt ved musik. Nu er det endelig gået op for mig, at det er sådan, det skal være, og det skal være ret ekstremt. Vi har ikke øvet sammen, og vi har ikke spillet sammen før, faktisk. Og så indspiller vi det live. Jeg tror, det giver en mere levende og mere naturlig indspilning. Ja, det er også lidt sats. Selvom mine sange så ikke måske minder om Black Rebel Motorcycle Clubs sange, eller Tom Waits, eller Bob Dylan, så har de det i deres hoveder, sådan, så de ved, hvor vi skal hen. Meget moderne musik bliver sådan lidt computeragtigt og lidt koldt og kynisk, synes jeg, fordi at det hele er så pænt og poleret. Hvordan fanden slutter man sådan en sang her, der bare kører derud af? Det er jo en sang, der aldrig vil stoppe, altså. Skal den ikke bare fades? Der kommer til at være 4 numre på dansk. Vi vaklede lidt, men fandt et lille sted, hvor vi kunne stå. Det er jo klart, at der er jo en helt andet nærvær, når det er på ens modersmål. Man er endnu mere udsat og endnu mere nøgen, når man sætter danske ord på. De handler faktisk alle sammen, tror jeg, om ulykkelig kærlighed, om ensomhed og blive forladt. Det er noget, der har fyldt meget i de sidste 10 år af mit liv, vil jeg sige. At jeg nok har været vild med nogle forkerte og famlet lidt rundt. Så gør vi det, vi har klikket herinde, så Maria også har klikket her. Det der gik op for mig, da jeg lavede min sidste EP for 5 år siden, det var, at det gør rigtig ondt, når man ikke får den succes, man måske synes, der svarer til de kræfter, man har lagt i. Det er jo ens inderste ligesom at trykke sin dagbog, og så er der ikke nogen, der gider at læse. Og derfor har jeg måske holdt det meget for mig selv i nogle år. Nu kan jeg nok ikke rigtig lade være.